Så var der sgu fisk igen. Det var helt ude i sejlrenden. Jeg kastede langt ud, den tog helt op i overfladen. Ja, lidt tungere den her. Det skal jeg lige se til. Det jeg ikke kan lide, det er, at jeg står lige ovenover en ruse. Oi. Det er en god fisk, tror jeg. Eller også er bare fordi jeg fisker klasse 4 flugstang. Eller 5. Ja, nu er den ind over rusen. Ja, den er jo ikke her på den flade. Selvom, den er stor. I hvert fald for altiske forhold. Er du galt? Fedt, mand. Fedt. Prøv lige med. Filme dem alle sammen. Jeg har nogle små, der også er imellem. Finder jeg lavvandet, jeg kan få den på. Fint fisk. Hvad kan den veje? 1,5 kilo? 2 kilo? 1,5? Ej, godt se. Men det er godt, det her. Men det vigtigste er, at vi får lidt undervandsfilmeri. Jeg prøver at finde helt ind på forhånd, den sidder godt nok yderligt. Jeg har ikke noget net med. Fuck det, man. Så her. Kan jeg vente. Kræftet med fint hælerord. Flot fisk. Ej, det er en hjemtagning, den der. Men den skal da lige op i hånden først. Det er jo lige det. Fanden, jeg har ikke noget. Jeg kan ikke gå i land med den nogen steder. Der er så høj vand. Ja, langt. Ej, det er godt at have et net nu. Det ville være rigtig godt at have et net. Kom så. Hvad fanden skal vi gå hen med dig? Den sidder godt nok helt ude i. Den sidder fint. Ja, en flot fisk. Kom så her. Tak. Jeg kan slet ikke styre med den her bløde stang. Kom så. Det, så kan man jo så lære at få et net, men det sidder sgu meget godt. Nu er der ikke noget jammer over der. Huset derude. Der er puls på. Ja, kom så hen til mig. Så skal jeg fandme få ved dig. Prøv at gælde det på dig. Skal jeg nok og ligge? Man er slet ikke stadig klar endnu. Op. Den der flue, den der. Sådan. Der er blankfisk. Er du gal, mand? For satan, den er flot. Op igen den her. Sådan. Ja, der sidder fluen. Den sidder rigtig godt op igennem næsebordet der. Satan lyme, den er stærk. Hold da kæft, det var godt. Er du gal? Sådan. Det er en 1,5 kilo, så jeg siger over and out.